Ind under bordet. Så de kan se, hvordan den er bagbundet. Og på det knæ. Svinebænder bamsen. Den bliver svinebundet. Prøv lige at holde den stille. Den bliver svinebundet. Så er det nok. Det skal også have en chance. Niks. Det er fri, ikke? Hvor det er hovedet, det er. Det ligner da en, der er vinter i hende. Så. Der er ikke mere tape på den rulle. Den er ikke kraftig. Så er vi klar. Så er vi klar. Og Peter holder kæben. Og lunden. Ja, den er fin, lunden. Skal vi lige se, hvordan den skal se ud. Den er fin. Den er ude at fyre, ikke? Og vi følger Peter her med, at han fyrer den af her. Der er en lighter her, Peter. Det er sikkert, at Patrick har lige fået en, så den må have noget. Ja. Har du flasken nu? Ja. Patrick skal lige have nogle sko først. Patrick, han skal have sko først. Vi skal lige se på bamsen, om bamsen har det godt. Og vi er klar til at løbe ind. Bamsen. Der er ikke meget lys på ham, bamsen her. Nej. Han er ved at være frygtet. Fjot begynder at være bange. Prøv at se. Fjot begynder at være bange. Han ser ikke så glad ud. Er den bange? Prøv lige at kigge. Er den bange? Ja, helt klart. Er I klar? Hvad er den største frygt, jeg har? Pas på. Ja. Så kører vi. Bamse kører. Bamse kører. Så kører Bamse. Den over hos den sjov, mand. Det har en farskår nu. Hvorfor faldt ned over min æg? Bamse.